Velkommen selv i Fortnite sæson 3, og der kommer Wastelander Challenges, som er meget svært challenges, hvor der er 6 forskellige. Alt lige fra, at man ikke kan få shield, tage skade, når man rører jorden. Reloading er slået fra, så man ikke kan lade sin våben. Health og shield items kan man ikke bruge. Tage skade, når man samler items op. Og den sidste er, hvor man tager skade, når man står stille. Som I kan høre, er de rimelig svære, så i dag hopper vi ind og får et win med en af dem. Så husk at smide i hele videoen, for det her bliver rimelig sindssygt. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere, det gratis og kunne være mega fedt. Hvis du skal have noget i items shop, vil jeg sætte stor pris på, hvis du bruger min kode, altså GoldenJay, så mange tak for det. Og du kan smelte hoppe ind og finde dit helt eget GoldenJay merch. Post t-shirt og task finde det og meget mere på goldenjay.dk. Så hvis vi åbner kortet, så skal vi altså faktisk hele vejen herned til. Der kan man få sådan en Wastelander Challenge, og mener, der er en 4 steder på kortet, man kan gøre det. Så vi skal bare afsted. Og jeg har faktisk en challenge til jer, der inden jeg lander hernede, så skal I ned og like videoen. Og hvis du ikke har gjort det, så husk at subscribe, så vi kan nå det, inden jeg lander hernede. Altså, ikke den eneste lander her. Der er et juletræ med. Det er spændende selv for at challenge, fordi de 6 forskellige, der er de altså rimelig svære. Lad os se engang. Kom så. Okay, shield og healing. Altså, health for shield items, det kan vi ikke bruge. Men vi kan bruge dem her. Så alt, der hedder minis og medkit, det kan vi ikke bruge. Og der er testen her. Der er minis at se. Jeg kan ikke få lov til at bruge dem. Jeg kan ikke poppe dem. Jeg trykker alt, hvad jeg kan lige nu. Men jeg kan simpelthen ikke. Så nope. Ikke med healing items. Og så ud og fight herude. Kom her. Det er altså mit loot. Jeg skal ikke tage alt det der loot der. Ej, vi skal så meget holde øje med de der shieldtønder her. Det er altså den ene måde, vi kan få shield på. Fordi igen, colaen her. Jeg kunne så få de her pop med den. Jeg kan ikke. Der står jeg ikke kan. Så nope. Men jeg er shieldtønder. Det er den ene ting, vi skal holde øje med. Og så den anden ting, vi også skal holde øje med. Altså de her kaktusser her, som er sådan, jeg rundt omkring det her ørkensted. Hvis man slår dem, så får vi 30 shield. Så er der født faktisk, vi er okay heldig med, at vi får den her challenge her. Men igen, altså det der bliver aller sværest. Det er jo længere, vi kommer ind i spillet. Vi slet ikke har kunne hele i fights. Det bliver altså ikke nemt. Jeg tror bare, vi skal videre igen. Vi tager den der med. Så har vi der 2 våben. Man kan godt nok en shotgun med den. Det må vi finde på et andet tidspunkt. Lad os se, om vi kan måske finde den herovre, hvis vi er heldige. Glideren her, den er altså sindssygt fed. Det er sådan en, ja, wall-pengeskab-agtigt. Passer mere godt til mit merch. Og sådan spiller der. Ikke længere. Ja, dit healing, det kan vi ikke tage, men har vi da en shotgun. Nitro. Super. Man kan sige, en af de fordele, der er ved, at vi ikke kan bruge healing items, der vi ikke behøver at holde det. Så kan vi holde alt muligt andet fedt. Hør skud herovre. Så skal vi afsted. I en. Altså dernede. Kan så de gør sådan her. Ka-ching. Skud. Så er der en der. Ramt hårdt. Så åben. Hvor er så slidt. Yep. Det var endnu en kæld. Det var altså en okay spiller, det der. Og igen, jeg kan ikke heale eller gøre noget som helst. Det er så mærkeligt. Det føles så forkert ikke at have healing item på sig. Men heldigvis er der kaktus stat på. Og lad os se, zonen det der altså er. Det er også noget stadigvæk. Men hvis zonen først kommer til at gå herop, så er vi ret meget på den. Vi tager altså ikke de her kaktuser. Så længe zonen er ved ørkenområdet, det er altså er det bedste. Men det ser ikke ud til, den vil gøre det. Om et minut, så ser vi, hvor den trækker hen næste gang. Jeg får mere. Ikke noget spændende. Jeg beholder jeg combat. Og der er andet, jeg også tror, der kunne være rimelig godt at holde. Det er altså både shockwaves og de her nitro fist. Fordi hvis nu er en, der er skal efter os, fordi vi lover, så er det så godt at kunne. Jeg flygte væk rigtig hurtigt. Der er skud heroppe. Jeg ved, hvad det betyder. Det skal vi op og tjekke ud. Der er en, der flyver derovre. Der er faktisk en der. Så. Ham for 66. Det var endnu en kæld. Det var altså også en okay spiller. Der er en derovre. Jeg har set dig. Det her Midas kan jeg få, altså jeg sommer Midas. Så bliver det mere og mere guld, jo. Jeg flere kills, man får. Det er en kæld. Au. Jeg kan ikke heal, men du har medalje. Nej, jeg er død. Jeg skulle nå at have de der handsker der. Okay, lad os prøve at se, hvilken challenge vi får i det her game her. Okay, vi tager damage, når vi står stille. Men altså, hvis vi klarer det, så får vi ekstra XP. Vi skal bare ikke stå stille. Vi så tager vi altså skade. Minis. Vi skal have et bomb, ellers så er vi helt færdige. Får vi her. Okay, nice. Der var SMG. Så lige slå dem der. Det skal bare altid gå. Du må virkelig ikke slippe på W, fordi hvis jeg gør, kan jeg vise lige om lidt. Hey, du skal da ikke pickaxe mig. Det er lidt aggressivt. Så snart jeg så stille, der er 5 skade. Det er altså 5 per sekund, så det kan altså virkelig gå hurtigt. Så yes. Vi skal bare holde W i bund. Så ikke noget med at sidde stille på noget tidspunkt. Men til gengæld, så kan vi bruge healing items nu. Så det er jeg meget glad for. Og skal vi lige have fundet en shotgun. Vi mangler der pænt meget. Så vi kan finde en shotgun herover. Det burde vi kunne. Hvad skal jeg gøre, når jeg skal åbne en chest? Jeg kan ikke stå stille. Skal jeg pickaxe den? Det tager ikke skade. Men hvis jeg så åbner den. Og i 5 skade tager vi, hvis jeg åbner en chest. Det kan jeg godt overleve. Og hvis jeg så skal åbne mappet, så skal jeg trykke auto run, sådan så jeg løber lige ud. Og så kan jeg gå ind og jeg kigger på mappet. Så jeg skal altså virkelig lige tænke mig om, jeg må aldrig stå stille. Men hvad så, hvis jeg sidder i en bil? Fordi så står jeg jo ikke stille. Så sidder jeg stille. Det er jo ikke helt det samme, så vi skal så lige have en bil. Og jeg ser, om det også tæller. Hvis jeg kan finde en bil. Det er ikke sikkert. Der var ammo der. Og en chest. Au, der er cola der. Og der er en bil derovre. Lad os se, hvis vi går ind i bilen, og så bare sidder stille i bilen. Hvis der lige var det. Yep.
Det gør jeg. Altså, står der ikke, at vi har den challenge for, at når man står stille, du bliver altså lige nødt til at tjekke. Jeg er ret sikker på, at der står, at man står op. Jeg kan lige se her. Og så ud i højre side, der kan I se, at der er sådan lidt af ikonen. Der er altså det der ja, Wasteland Challenges-ikon. Så man kan se, at jeg er i gang med den. Og skud herinde. Du kan godt bruge en Nitro Fist. Det mangler jeg. Lad os prøve at tage op her måske. Og fodtrin. Er det jeg en PC eller hvad? Er der ikke rigtig mennesker rundt? Det må der næsten gøre. Hvor er en dernede? Han får 95. Nice. Det var endnu et kælde. Vi får snuppet din våben. Og jeg tror, vi beholder Gatekeeper. I stedet for at tage den der, så tager vi Combat med. Den er altså rimelig laser. Den kan bare er sprayløs. Den er rigtig fed. Fint til deroppe. Yep. Den laser sådan rimelig meget. Desværre får vi lige lov til at overleve lidt. Der kommer en der. Du rammer sådan. Okay. Jeg popper lige en cola. Slap af. Så dør jeg. Okay, lad os prøve at se, hvad vi får. Vi får Health Facilite, som skal vi ikke bruge. Den, som jeg har prøvet med den. Lad os se, vi kan få et win med den. Så lige få snuppet der healing her, fordi jeg vil bruge for. Det er svært at få på andre måder. Man spiller der. 80. Jeg fik også ramt hende der i PC'en. Altså, ikke så godt. Men lige skynder så også snuppe den der bus her. Inden hende der, hun går helt amok. Så skud den der shield der. Det kan godt være, at vi skal tage hende ud. Hun får alligevel sådan en lille smule skade. Sådan der, så er vi fuld liv. Så kan hun rammer os. Og så tager vi afsted, og ja, så skal vi bare rundt og ja, fight de andre. Og skal vi virkelig huske på, at ja, kaktus og sådan noget, dem skal vi virkelig holde øje med. Den sniper, det kan vi da godt prøve med. Og jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg holder healing items lige nu, fordi jeg kan jo ikke bruge dem. Så er det faktisk ret dumt at gøre. Ind her. Nice. Der var lidt enkelt skud. Og Crash Pass, dem tager med. Men det ser ud til, at bossen ikke er herovre. Og det så rundt. Ja, der og der på mappet. Så der er ikke så meget spændende ved at være her. Så jeg tror bare, vi skal afsted igen. Måske vi kan tage den her medalje. Sådan så vi kan få det shield. Fordi når vi ikke kan bruge health for shield items. Så kunne få det medalje. Det kunne være sindssygt godt. Der er allerede nogen, der er ved at tage bossen ud. Det er det perfekte tidspunkt, vi kommer på. Først to her. Det er ikke faktisk mig. Det er faktisk på der toppen der. Altså, hende har den. Nu kommer der en til. Altså, tre personer nu. Vi har medaljen her. Okay, nice. Så tror jeg faktisk bare, vi kaster den der. Ses. Nu har vi altså ja, den bedste medalje, vi kan have til ja, den her challenge her. Så når vi bliver ramt, så hælder vi op til 75 selv, som vi kan se. Så det var meget rart, vi lige kunne anakke den. Og zup. Så er vi fuld liv. Og faktisk så kører den anden boss altså rundt hernede. Lad os prøve at komme ind og se, om vi kan få to medaljer. Det vil ikke gøre noget. Du er faktisk gang derop. Hvad tager du væk? Hvad med det? Jo. Og er der så spændende, vi kan bruge? Det ser ikke sådan ud. Vi tager bare videre hen til bossen herovre. Og så rundt de der. Og helt for os selv. Jeg skal nok komme og sætte ud. Så kan jeg få... Er det en ting og sager? Og der er din NPC der. Du skal bare ikke dø. Det er det vigtigste. Du kan også se, der er en bil der på vej. Yep. Hang lige det der. Du har for 96. Brug du snit. Hvad så? 45. Jeg ramte dig så meget der. Jeg skal lige få laser dig. Hvor døde du? Så tager vi i combat. Jeg skal også lige have fisk med. Så dem, der lige har taget en lille smule væk, fordi der er nogen, der er virkelig godt mok. Så to medaljer nu. Det går rigtig godt der. Nu har vi ikke så mange af jer skud. Jeg skal altså lige have fundet. Og så er vi fuld shield igen. Jeg er så mærkeligt at tænke på, at jeg stadig har brugt noget healing item i hele det spil der. Altså sjældent det sker. Og nu der kan vi bare hoppe rundt sådan der. Lige vi har Nitro. En der flyver. Det var ret fedt at ramme. Det var desværre ikke. Dernede. Det kunne se et sindssygt ramme. 25 hvid. Du er så færdig nu. 47. Så hvordan kan du overleve? Oj, der døde du. Lækkert. Og bossen går rundt herovre. Og lige... 300. Den gør god skade. Så lige laser det sidste. Så den her AR, den er det rene laser. Så skal vi egentlig bare have keykortet. Det skal bare herop til. Vi kan se de næste zoner, fordi jeg gør alt for at vinde der spil der. Ind med det. Så tager vi MP med. Godt, hvis der kommer biler. Så vi også ned på, at hun er 14 tilbage i alt. Og en anden medalje, der er rimelig tæt på. Det er godt, at vi skal fight lige om lidt. Yep. Det er crossbowen. Om 78. 117. Det var et til kælde. Okay, sindssygt fakt det der. Så tager vi din medalje. Så vil jeg tage uendelig armo. Så siger vi farvel til sniperen. Så tager vi ja, boom bolt med. Så prøv lige at overveje vores loadout. Jeg tager kun med fik våben nu. Og der er kun 10 tilbage. Vi skal virkelig ikke dø. Vi skal bare huske, at jeg overhovedet ikke kan heal med ja, healing items. Kom ind der. Er det bare bussen at køre rundt? Et andet spiller.
Det var en nem kill. Så den her boombowl, den er vanvittig god. Så har de bedste bomb lige nu. Og du derinde, der kan vi da jeg godt tage den. Der er en, der flyver der. Så vil sige, der er en, der er før mig. 121. Altså, folk, de kan stadig gøre noget. Combat og boombowl, de er jo færdige. Ind i riften. Så på fight her på øen. Der er en, der ved at tage fladet. Du glemmer alt om. Hvad ved du? Om 57. Kan så dem. Altså, jeg laser der bare fuldstændig igennem. Så vil sige, når man har alle tre medaljer af de her mythic-våben, det kan næsten ikke gå galt. Men nu siger jeg også kun næsten, fordi vi kan altså slet ikke tage healing items. Så ministerer har flowberry. Nope. Cola. Nope. Medkit. Nope. Så ingenting, der virker. Men heldigvis er der også kun tre andre tilbage et eller andet sted. Jeg tror også, vi kan se, hvor de er henne. Så rimelig tomt ud. Svært lige at få øje på nogen. Jeg tror egentlig bare, det bedste at flyve ind over zonen. Så jælp. Det er bare den her vej her. Det ser ud til, at der er bygget dernede. Men om det er nyt eller gammelt, det er ikke så vidt. Der er også bygget dernede. Men det er lidt som om, de gemmer sig de sidste. Jeg skal bare hele tiden bevæge mig, fordi jeg skal altså ikke snipes i hovedet. Prøv at tænke, hvis jeg har fået den challenge, hvor man tager skade, hver gang man samler et item op. Altså, der skal man virkelig passe på, når man får et kæld, fordi altså, der kan man nærmest dø bare ved at samle ting op og armor op. Men jeg glemmer ikke at like videoen, hvis I kunne tænke at se. Jeg får lavet med de her challenge, jeg ser. Hvis jeg skulle derover, men inden vi ser hen, så er der noget andet, vi skal. Nemlig hen til den her slip truck, der vi får de 30 sil, det mangler. Det tager gerne. Sådan der. Vi skal bare hen og fight dem herovre. Hvor er de så henne? Der er der en. Oh. Super. Så der er en dernede. Very nice. Så er der kun en tilbage nu. Og har I noget loot? Altså, det har I, men I har i hvert fald ikke noget loot, der overgår mit. Det er helt sikkert. Hvor hen gemmer det den sidste, så zoom bliver i hvert fald mindre om 13 sekunder. Så der har du bare flyttet dig. Du hører en bil. Du må hernede. Yep. Lige der. Så kan vi have shieldbreaker. Fri. Så skal vi den der. Du slapper bare helt af, makker. Arm hårdt. Ej, du skal altså ikke gøre det der på mig. Det går nedunder. Ej, vi gemmer nu. Yep. Ej, what? Hvorfor fik jeg dig ikke? Kom så her. Der er vand, vi. Og så står der så Wasteland og Challenges. Hyper damage. Og så fik vi altså klaret dem. Og ikke nok med det, så hvis du går tilbage til lobbyen, så vil du også blive så for, at du raft lige vil klare dem. Det er altså... Ja, det her rap her. Og igen, glem ikke at like videoen, hvis du kunne tænke dig at se flere af de her talent, jeg ser. Og ellers så bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.